her ligger man da godt. Ja. Hej med jer. I dag der skal vi besøge Martin, som er indehaver af Your Home Styling. Jamen, der er jo masser af mærker. Vi har noget til en hver kunde. Vi gør faktisk det hele for vores kunder. Og grunden til, at vi skal besøge ham i dag, er fordi, at ofte når vi sælger nybyg, som jo i sagens natur bliver afleveret helt uden møbler eller noget som helst, eller når vi sælger en villa eller lejlighed, der bare trænger til en god makeover, ser vi lidt, at panikken begynder at melde sig i folks øjne, når de skal til i gang med den her store møbelopgave. Så derfor er Martin en rigtig god mand at kende. Vi er officielt forhandlere af Frits Hansen, Mups, Caneline, Bolia, Design by Us, Eva Solo, Floss, Hybsch, Haue, Umage, Tine K. Home. Og alt kan du få i ét hus. Ja, og Martin han kan meget mere end bare at levere dine møbler. Lad os gå ind og hilse på ham. Hej og velkommen til. Hej. Tak fordi du måtte Hej. komme. Goddag Martin. Velkommen Jonas. Velkommen Tak. indenfor. Vi ved, at du er super god med møbler og hjælper folk godt i gang, men du kan også en masse andre ting. Så kan En du... hel masse andre ting. Jeg kan lige fortælle lidt om det. Vi sørger for at lave turnkey solution, og hvad betyder det? Det betyder, at jeres kunder kommer ind ad døren hernede, får deres møbelpakke stylet af vores stylister, som faktisk sidder herovre bagved. Og hvis de har brug for, at vi laver en house inspection, altså det, der hedder en fejl- og mangelliste, vi kalder det en snackingliste dernede, så går vi ud og hjælper dem med det. Så man kan sige fra A til Z, når man sidder hjemme i Danmark, bestiller nogle møbler, vi kan gøre det hele online, så får vi leveret møblerne og installeret det, og selv helt ned til kniv og gaffel og til det her vinglas, vi skal bruge, når vi sidder udenfor og nyder den her dejlige sommer. Det er det, vi kan hjælpe kunderne med, som kommer ind der. Martin, vis os lige rundt. Hvad er det, du har af møbler her? Der er ikke det, jeg heller vil. Ja. Så lad os prøve at gå en tur rundt og se på alt, hvad vi har her. Vi har jo forskellige kvaliteter, vi har forskellige brands. For eksempel har I Caneline, som er her, som er jo dansk design, som alle kender. Vi har Frits Hansen, sådan noget som det her, hvor der er lidt knald på farven, der er lidt velour, olivengrøn. Det er jo mega fedt i Spanien. Det er så moderne. Altså det er så moderne. Så olivengrønne sofa får sin 2,5'er, den får sin 3,5'er, den fås med chaiselong. Den her koster sådan noget lignende 1200 euro. Ja. Så det kan jo ikke få billigere. 7'er-stole, Piet Hein ellipsebord, super ellipsen. Vi har opbevaringssengen her. Nu skal jeg bare lige finde håndtaget. Og de åbner den her vej. Det er sådan en Lamborghini-døre, ja. Som der åbner op på sengen. Og de her senge, de er helt nye. Til udlejningsboliger, så er det jo rigtig godt at kunne putte sengelindet og håndklæder ned her. Ja. Så er der lige hurtigt til rengøringsdamen, der skal skifte sengen. Medium eller fast? Det er en konkurrence. Jeg skyder på, at det her det er en medium. Det er rigtigt, og jeg lægger i fast. Og så har vi en Umage-lampe lige ovenover os. Den er så det er en af hyggelig. de helt store. Ja. Godt Martin, du har helt styr på møblerne indenfor i en bolig. Har du noget til udenfor også? Masser. Dejligt. Lad os gå ud og kigge på det. Lad os gøre det. Men her har vi vores lille terrasse. Wow. Ja. Og det vi gør her, det er eksempelvis her udesofa fra Bolia og Lando. Og det der er fedt, Elisabeth, her, det er rigtig stof. Nu kan du lige prøve den, Jonas. Og det fede ved det her er, den fader ikke i solen, og så er det vaskbart, så man kan lige tage det af og vaske det. Fint. Det er ret fedt. Ja. Så holder ens møbler for evigt. Ja. Det der er en af fordelene ved netop Bolia, det er, at vi har 10 års garanti. Vi har jo mange flere ting her, men vi prøver at køre med den højeste kvalitet. For udendørsmøbler, der er det vigtigt, at man bruger en lille smule mere. Ja. Der er mange danskere, der vil se, det er dyrere i Spanien at købe udendørsmøbler, end det er i Danmark. Men det er altså også, mange af tingene er også behandlet på en anden måde. Ja. Det skal kunne holde sådan noget kalimasand og noget sol. Ja, det skal det altså. Det skal kunne vaskes, det skal kunne dækkes af. Vi kan assistere med markiser, vi kan assistere med pergola, vi kan assistere med gardiner, mørklægning. Vi kan også hjælpe mange af de her nye development, de har ikke nødvendigvis spots installeret, så det kan vi hjælpe med. I skal næsten prøve sådan en stol her. Ja. Den her stol, den er lavet af sådan nogle plastiklameller. Ja. Men den fader ikke i solen, og man sidder faktisk meget bedre, end den ser ud til. Ja. Den her stol kan fås med høj ryg, med lav ryg. Den kan fås med position. Så det vil sige, at hvis man ikke har så meget plads på sin terrasse, så kan man tage en positionsstol ud.
og så kan man lige læne sig tilbage. Og den får så mange forskellige farver. Nå, Martin, I har helt styr på produktsortimentet, ser det ud til. Der er noget til enhver smag og enhver stil. Men nu kan jeg i hvert fald tale for mig selv. Jeg kan godt se, at det her det er rigtig lækre møbler, men jeg kan simpelthen ikke stykke det sammen. Nej. Kan I hjælpe med det? Det kan vi. Det er jo det, vi er rigtig gode til. Ud fra den stil, som du måske ved, du gerne vil have. Ja. Du vil gerne have en nordisk stil, måske lidt beachy vibe. Jamen, det hjælper vi så med. Fedt. Jeg kan prøve at vise jer, hvordan vi gør det. Det vi gør fra start af, det er, at vi holder et møde med vores kunde. Det vil være dig, som vi holder møde med. Et online møde. Og så finder ud af, hvilken stil du gerne vil have. Ja. Og så begynder vi at arbejde på det. Det er ikke altid, man kender sit budget. Nej. Men vi kan vide, om det skal være Fritansen budget, eller om vi skal på et andet budget, hvor det er måske lidt mere Ilva og til udlejning. Og der fortæller vi ligesom, hvad det er, vi har bestilt til kunden, hvilken formation sofa, hvor stor den er. Og vi prøver at lave moodboard og visualisere det hele. Ja. Eksempelvis her, der maler vi også væggen i noget, der hedder Misty Grey. Ja. Så det har vi fået vores maler til at gøre. Vi sætter paneler op. Vi laver også akustikpaneler. Og så kan I prøve at arbejde lidt omkring et budget. Skift ting ud og se, hvad... Jamen, det er altid sådan, at vi sender et first draft. Ja. For man ved aldrig, hvad koster det i Spanien, og hvad er mit budget, og er det billigere, er det dyrere end i Danmark? Ja. Vi tager ikke penge for vores service som interior design eller som stylister. Okay. Vi tager penge for levering og installering. Vi sørger for, at billederne bliver hængt på væggen. Og vi forlader det, vi tager alt pap med, alt bliver båret op og installeret, og så er det egentlig klar til, når det er, man kommer herned, til den første dag, at man ikke skal have et hotelovernatning. Det her det er faktisk lavet af en af vores stylister, og det er en bolig ude i Marais, en rigtig lækker lejlighed, som vi også kan tage ud og se på. Velkommen indenfor i Marais. Mange tak. Det kender vi jo godt. Casen her, Martin, er vel, at det ikke er afleveret endnu. Nej, det er slet ikke afleveret. Vi er de første på scenen. Okay. First at crime scene. Yes. Developeren har været rigtig flink at åbne op før tid. Det er de første, der får deres lejlighed. Så når de kommer herned, får de noget af en overraskelse. Ja. Fordi de tror først, vi kan flytte ind fra næste uge. Okay. Og når de kommer herned, så står vi med nøglerne, afleverer dem og fortæller dem, at det allerede er klar og færdigt. 7 stol, ikke? Arne Jacobsen. Yes. Altså i Brandy Falcon-klæder. Ja. Og så med super ellipsen her. I 3 meter lang. Det vi har her, det er vores lux-seng. Ja. Det er ikke en opbevaringsseng, men det er vores luksus og kontinental. Og vi har kunder, der spørger os nu i Danmark. Martin, den seng vi købte nede i Spanien, kan du levere den i Danmark? Okay. Så det kan vi også nu. Okay Martin, nu har vi snakket om mange ting. Bare lige for at opsummere. Hvad er det, du kan hjælpe vores søde kunder med? Jamen alt i forhold til møblering fra A til Z. Hvis I sørger for alt omkring boligen, i forhold til salg, dokumenter, alt det man skal vide, så skal jeg nok sørge for alt i forhold til indretning til boligen. Om det skal være lys, om der skal køkkenpakke, om der skal gardiner, om der skal en pergola op, så vi får lidt skygge til Elisabeth. Hvilke møbler man skal have, og til hvilket som helst budget. Ja. Vi har budgetter fra enhver pris. Og det bedste måde at kigge på det, det er, at vi har medium range, rigtig god kvalitet, og op til det her dansk design. Tusind tak for hele rundvisningen og gennemgang af jeres produkter, og det hele er jo så fint. Og vi kan sige, når man kommer herned for at kigge på bolig på kysten, en ting er at købe boligen, men før du ved af det, så er der 30 andre ting, du skal forholde dig til. Men når det kommer til møbler og de ekstra ting, der skal gøres klar, så er Martin i hvert fald en, vi varmt kan anbefale. Og så skal vi lige huske på én ting. I alle jeres kunder, som tager fat i jer og skal have møbler, der skal vi nok hjælpe med gratis levering og installering. Det er normalt noget, som alle skal betale for, men det vil vi rigtig gerne give, så vi kan give en god start på det nye eventyr her på Costa del Sol. Og så er det, at hun siger, du virker bekendt. Og jeg siger, og hver gang jeg er i Danmark, ikke? Ja. Så bliver jeg kaldt Madras Martin. Jamen hernede, der bliver jeg kaldt Møbel Martin. Okay, så Møbel Martin hernede, ja. Madras Martin. Møbel Martin i Spanien, og Madras Martin var på national tv i Danmark. Men det har jo så også gjort, at jeg har sat fokus på at lære rigtig meget om madrasser og senge. Ja. Så jeg ved alt om sengen, når kunderne kommer hernede. Så det er ret. Jeg har Møbel Martin i Spanien, og så havde vi Dyne Larsen i Danmark. Ja. Og vi går lidt efter det samme. Det er service. Så vi fokuserer virkelig meget på, at kunden er i centrum. Det er det, der gør os anderledes hernede på Costa del Sol, tror jeg. Der er der mange, der siger, at de gør, men vi har virkelig one-stop shopping.